Gökhan Tokay anfører hos Brabrand. 2-0 taber I her på Vejle Stadion. Hvad tænker du om kampen? Jeg synes, det var en rigtig spændende kamp. Der var sgu gang i den. Jeg synes, at Vejle vinder fortjent 2-0. Jeg synes, de har lige det der niveau og den erfaring, som vi ikke har fået endnu. Men jeg vil sige, at drengene kæmpede fremragende derinde. Og vi prøvede egentlig at kunne holde kampen tæt så længe som muligt, og 2-0 mål punkterer lidt. Men jeg synes alligevel, at vi får kæmpet, men det var en rigtig, rigtig svær kamp. Og en super fed kulisse for os, der lige er kommet fra anden division og kom ind på sådan en dejlig bane. Og sindssygt fed stemning herinde. Det var rigtig fedt at prøve. Og det er en kæmpe erfaring for os ligesom at mærke det her, og nu skal vi bare bygge på til de andre kampe. Det er nok ikke lige her, vi mod Vejle her, som på udebane, vi skal have vores point, men vi prøver ligesom, vi kommer ud til alle kampe for at vinde, og det gjorde vi også i dag, men det var desværre ikke nok, fordi Vejle var lidt bedre.